Hej, og velkommen til en ny kanal med mig, Eddie og Shani og vores rigtige navn så Edvard og Sean. Ja. Vi laver, vi har valgt at starte en kanal, Ja. så det skal jo nok blive rigtig hyggeligt. Vi starter bare sådan en intro, bare med at lave en cinnamon challenge, kanel challenge, Ja. med hvor det er, at vi tager bare en ske, så skal vi bare spise kanel. Og bare lige på info, det er virkelig sådan en mega gaming kanal. Der kommer til at måske være det ikke gaming, hvis vi lige kan få sat det ind. Men der kommer sådan være vlogs og challenges og alt muligt hygge. Alle mulige forskellige videoer og sådan noget. Vi skal hygge på den her kanal. Ja. Vi rykker stadig lidt ud i skoven. Der kommer lige nogle mennesker. Og det vil vi kan øl. Så vi har valgt at slå os ned lige. Ja. Og så sætter vi vores bord her. Godt, lad os fortsætte. Okay, så vi tænkte, vi vil bare lige gøre det lidt sværere, sjovere på en måde. Ja. Vi har vores kanel. Shit. Vi er ved at have haft ret mange fails med det her kanel. Så jeg ved ikke om I siger det, men der er sådan en kanel på bordet. På madrassen, på vores tøj. Ja. Men ja, så vil jeg sige, så vi siger 5 funny facts om os selv, mens vi vores tunge brænder, mund brænder af kanel. Ja. Skål. Jeg hedder Edvard, jeg bor, jeg er 12 år gammel og 13. Jeg spiller fodbold. Jeg spiller center defensiv midt. Shit. Shit. Jeg kan ikke lide kanel. Jeg kan ikke lide sennep. Det er jo kun med sukkerkanel. Ja. Ej, nej. Det var det. Jeg stammer faktisk ret meget. Hvem er dig? Hvem er dig, Eddie? Så vi valgte at tage mere. Ja, det var, det gik ikke lige så godt, som jeg troede. Ja, vi nåede heller ikke at sige 5 fun facts. Og det gik Ja, og mine blev lidt dårlige, så. Det gik over ret hurtigt også. Så vi tager Vi gør det for jer. igen og mere. Så Gør det for jer. ej, jeg spiller det igen. Er du klar? Er du klar? Ja. Nu. Jeg kan ikke komme. Jeg er den yngste i min klasse. Jeg er den yngste. Har fødselsdag den 10. 10. Nå, 3. Jamen dig, Edvard. 24. marts. Jamen du. Har fødselsdag. Jeg vil klam. Ej, jeg kunne ikke høre så meget. I kan følge min Instagram, den hedder Anytime Live. Eddie, sig mere om dig. Jeg kan... Ja. Vi kender Eddie. Jeg spiller candy fodbold. Jeg kan ikke komme mere. Hvis I gerne vil se bag om kameraet, så kan I lige se lidt her, at der er sådan lidt meget ulækkert her. Under her, og som I kan se her. Det var der Edvards mobil lå. Så vi nåede så ikke lige at sige 5 funny facts, men Nej. vi skal nok... ja, det var fint. Ja, det var en start. Vi skal nok prøve at forbedre det. Og I må rigtig gerne følge, like videoerne og følge os, ja. Og der er en ting, vi skal sige, Eddie. Wow. Bros. Bros.